Hallo? Hallo? Benjamin? Ja? Hvor er du henne? Over ved min far. Ja. Kan jeg komme over? Okay. Altså nu? Nu? Ja. Ja, okay. Så ses vi. Ses. Hallo? Hallo? Det er Benjamin. Benjamin? Ja. Hvor er du henne? Over ved min far. Igen? Hvad mener du med igen? Ja. Nå, men kan jeg komme over nu? Nu? Ja. Okay. Så ses vi. Ja. Hallo? Hallo, det er Benjamin. Benjamin? Ja. Nej. Hvad? Benjamin, du skal ikke komme over, Benjamin. Hvorfor? Nej. Jamen, jeg er allerede på vej. Nej. Benjamin, du kan ikke komme herind. Skal vi ikke tage hen på skolen eller sådan noget andet? Det er meget sjovere. Okay, men jeg skal tisse. Nej, Benjamin! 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 Benjamin, du... Benjamin! Ja. Du er over ved din far, ikke? Jo, hvor ved du det for? Og du kommer nu? Jo. Vi ses, Benjamin.